Hej og velkommen til Bogstrejle kanalen. Nu skal I bare se her, nu skal vi til at skære kylling, og det skal jeg prøve at vise jer, hvordan man gør, så man har det til sin sandwich eller et eller andet, og hvordan man krydrer den med noget curry og sådan noget. Det bliver skide godt. Det skal I bare prøve at se her nu, nemlig. Og hovsam, man skal ikke blande. Det bliver rigtig godt. Sådan. Bare se med her. Kig med herude i hjørnet. Kylling med her. Altså, nu kigger vi lidt på fedt her, så skærer vi lidt af rester af fedt væk her. Lidt trimmer en sådan der ind i siden der. Sådan der. Jeg har det lidt hernede her. Lidt kører ned her. Lidt tager ud sådan der ind. Så sidder det lidt blod over her, hvis man lukker. Kigger lidt om. Jeg skærer det fedt her, vi tager det af her. Så kan vi også åbne ud. Den her og halv side.